Hej, jeg hedder Grete Lauritsen, og jeg skal interviewe Imam Abdul Jensen om moskéer i Danmark. Hej Abdul. Salam alaikum. Alaikum salam. Hvad vil du sige til, hvis der kommer moskéer rundt omkring i Danmark? Jeg synes, det er en rigtig god idé, fordi at der er lige så mange kirker i Danmark, og hvorfor kan der så ikke også komme moskéer? Hvorfor kan vi ikke få et sted, hvor vi kan komme og bede, ligesom alle andre danskere kan? Det var et godt argument. Nu skal vi høre fra Pia Kjærsgaard, der kommer og vil fortælle om sin mening om moskéer i Danmark. Hej Pia. Ja, goddag. Nu svarer jeg på dit spørgsmål. For det første, så er det jer, der er kommet til Danmark. Mit land. Danmark. Og for det andet, så er det ligesom ikke alle her, der har lyst til at høre på det der jallerhyl hele tiden. Men, altså, det der ufatteligt. Hvad siger du til det, Abdul? Jeg siger, at der er ingen grund til, at vi skal høre på det jallerhyl, når der bliver kaldt til bøn. Hvorfor ikke bare have en lille fin moské, ligesom i Brabrand, hvor der kun er udlændinge? Der er ikke noget med store højtalere. Det er bare os imamer, der bare kalder til bøn. Hvad er problemet i det? Ja, det ser jeg altså et meget stort problem i. For det første, så prøver vi at få kriminaliteten ud af for eksempel Brabrand. Det hjælper jo ligesom ikke, at I klasker en moské op midt på fortovet, vel? Altså, de bliver sgu da ved med at strømme der til, så vi skal ligesom have det ud her i Danmark, ikke? Altså for eksempel, jeg har ikke set en eneste udlænding, for eksempel i Majby. Men Danmark det er et frit land, det er vi enige om, ikke? Og vi har ret til at ytre os, vi har religionsfrihed. Hvorfor kan vi så ikke være her? Hvad er problemet i det? Jamen altså for eksempel, nu når jeg sådan tænker mig rigtig godt om, så er der ikke så meget krig mere, vel? Nej, så I kan faktisk fint rejse hjem til Azerbaijan, og så kan I... Hvorfor har I så sendt styrker til Afghanistan? Hvorfor sender I styrker til Iran, hvis der ikke er krig? Hvorfor? Skulle da for, at de kan få noget at æde for helvede. Hvordan det? Ja, de kommer sgu da med madpakker hele tiden. Igen der skal vi til at yde for jer. Og hvad gør I? I kommer herop, I laver ikke andet end kriminalitet. I smider skrald i gaderne. I kører i ulovlige biler. Altså, for helvede kan I ikke have en lille smule taknemmelighed. Og det gør danskere ikke, eller hvad? Nej. Hvis du kigger på det nye stigning for fængsel, så vil jeg sige, der er nok, 70% af dem er udlænding. Og det er nok ikke så godt vel, når vi nu bor i Danmark, og der er flest danskere. Hov, det kunne du ikke svare på. Går du bare din vej? Er du en kylling, eller hvad? Nej, det er jeg overhovedet ikke. Hvorfor går du så din vej? Hvad er det, du siger? Hvad? Nej. Jeg kunne høre dig. Din luder. Du luder. Tal ordentligt Nå. Hold kæft. Tal ordentligt til mig. Hold kæft. Den luder. Stop hende, mand. Nej, stop. Fucking luder. Nej. No, where are you going? Come back. Nej. Hvad er det, du siger? Prøv, vi tager det stille og roligt, og nu vil jeg høre lige dig, jeg snakker med. Jeg ikke forstår dig. Nej, jeg forstår heller ikke. Snak dansk. Jeg snakker dansk, det er måske ikke Ja, nej, du rammer det. For bulle røvhul. Nej, så det gider simpelthen ikke. Fucking shalmut, haywan, kalva, haywan.